Tak skal I have. Vi har øvet længere på det her, end vi har øvet på nogen af dine andre støvler. Her er din date, og jeg må sige, du ser rigtig godt ud. Kan du ikke høre, det lyder hult? Jeg kan ikke gå længere. Det er altså Ingrids første kæreste. Og den sidste også.